God formiddag. Jeg håber, der er hul igennem ud til jer. Hvis der er hul igennem, så må Niels Rossing gerne nikke. Ham kan jeg nemlig se. Vi hører dig. Det er dejligt. Klokken er 10, og jeg vil gerne byde velkommen til den her Medcom 13 midtvejsstatus. Det havde jo været hyggeligere, hvis vi havde været i Fyns Form, men nu bliver det virtuelt, og det kan jo også være det derfor, at der er så mange af jer, der har haft mulighed for at dukke op. Det er vi glade for, den store tilslutning. Bare sådan lidt praktikaliteter her til en start. Jeg hedder Lars, jeg leder Medcom, og det er mig, I skal trækkes med den næste halvanden times tid, fratrukket en tiltrængt pause garanteret. Vi slutter skarpt kl. 11.30. I skal også vide, at vi optager det her webinar, og det bliver delt offentligt efterfølgende. Vi bliver mange, op mod 250, hvis alle dukker op. Og det betyder også, at vi vil rigtig gerne have spørgsmål, men det er fint, hvis I skriver dem i chatten, så prøver vi at se, om vi kan følge med. Lidt afhængig af, hvor mange spørgsmål der kommer, og hvor svære de er, så vil vi prøve at svare undervejs. Og der er garanteret også nogle af jer, der kan stille nogle spørgsmål, jeg ikke kan svare på, og dem vil vi så tage med tilbage og håndtere efterfølgende. Det er også sådan, at vi jo 4 gange om året udgiver sådan en samlet oversigt over, hvordan det går med de her mange projekter, vi har gang i Medcom. Og der har vi lige sat et link ind til det sted på vores hjemmeside, hvor man kan finde dem. Og det, I kommer til at høre i dag, er jo delvis baseret på den monitorering, vi netop har offentliggjort her per september måned. Så langt, så godt. Godt begyndt og halvt fuldendt, og det er jo meget godt, jeg sidder og snakker her, men det er jo den flok, I ser på billedet, som sørger for, at vi får skabt nogle resultater i Medcom. Det er fra vores personalseminar, som vi netop har haft her. Selvfølgelig på Nyborg Strand, det er jo der, man holder seminarer. Så med det sagt, lidt ind i agendaen, det jeg vil lægge ud med, det er at lige at minde om, hvad det egentlig er for en baggrund, der er for det arbejdsprogram, vi kalder Medcom 13, og hvad det er for en vision, vores styregruppe har lavet for de her 3 år, som Medcom 13 er sat til at vare. Det er jo sådan, hvis der skulle være nogen, der ikke ved det, at Medcom er jo ejet og finansieret af Indenrigs- og Sundhedsministeriet, Danske Regioner og Kommunernes Landsforening. Og de betaler, og de bestemmer, og det er jo ligesom i den forsamling, at vores vision for de her år 2023 til 2025, som Medcom 13 varer, hvad er det egentlig, man gerne vil opnå med vores fælles indsats i de 3 år. Så lidt om, ja, hvordan er arbejdsprogrammet for Medcom 13 blevet til, og hvad er det egentlig helt overordnet, man gerne vil opnå. Hvad er det for en vision, vi forfølger. Efter det vil jeg dykke ned i de rigtig mange projekter, vi har gang i. Jeg vil prøve at give en status på det. Heldigvis er der også undervejs allerede nu nogle resultater, der er værd at bide mærke i. Og der er også noget bøvl, som jeg heller ikke vil lægge skjul på undervejs. Og så vil jeg slutte af med noget med, jamen hvad er det så, vi kan se ind i de sidste 5 kvartaler af Medcom 13, og så også lige lave et sneak peek ind i, jamen, når vi kigger ud på den lidt længere bane, og det er selvfølgelig set i lyset af regeringens udspil til sundhedsreform, hvad er det så, vi ser ind i der som organisation. Så det er planen. Jeg håber, I er med på den. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at det, der sådan står i midten der med de mange projekter, jamen det kommer til at fylde en del de næste halvanden times tid. Men det ser vi på. Men som sagt først lidt om baggrunden for Medcom 13. Når vi laver sådan et arbejdsprogram, jamen så starter vi jo egentlig ret tidligt året før, og allerede den 9. marts i 2022, jamen der var der en drøftelse i vores styregruppe om, jamen
hvad er det egentlig for nogle rammer, der skal være ned over det her arbejdsprogram. Og det var der, man besluttede, at det skulle være et 3-årigt arbejdsprogram, altså 2023 til 2025. Vi har tidligere ofte arbejdet med 2-årige arbejdsprogrammer, men vi har også oplevet mere og mere, at det at nå at blive færdig med noget på 2 år, det er blevet sværere og sværere. Vi arbejder i langt højere grad, end vi gjorde for 10-15 år siden, op mod nogle flereårige strategisk besluttede fællesoffentlige projekter. Så det er ganske enkelt blevet vanskeligere at nå at få noget afsluttet inden for en 2-årig periode. Det tog man den her gang konsekvensen af og gjorde Medcom 13 3-årigt. Så er det også sådan, at vi har en tradition for, at det ikke bare er vores styregruppe, der sidder og snakker om, hvad vi skal lave, men vi har en tradition for at tage en masse dialog med vores samarbejdspartnere rundt om i det danske sundhedsvæsen. Det vender jeg lidt tilbage til lige om lidt. Og det er så det input, vi får fra de mange dialogmøder, vi har rundt om i landet. Jamen det vipper vi så ind på bordet til vores styregruppe og siger, nu skal I høre, hvad vores samarbejdspartnere siger derude. De synes, vi skal kaste os over i sådan et arbejdsprogram. Og det bliver egentlig lagt til grund for sådan et prioriteringsseminar, som vi i det her tilfælde havde i november måned 2022, hvorefter der så gik sådan en mere formel proces i gang, hvor et arbejdsprogram, forslag til det, blev fremlagt til vores egen styregruppe, og i sidste ende konfirmeret i det, der dengang hed den nationale bestyrelse for sundheds-IT. Det her også for at sige, at vi har i mange år i Medcom været en entydigt udførende organisation. Så vi har ikke som sådan vores egen sundheds-IT-strategi i Medcom. Vores opgave er at komme med indspil til, hvad der skal være strategisk vigtigt i dansk sundheds-IT, og så bliver beslutningerne truffet, forhåbentlig også med blik for det input, vi kommer med, og så bliver der så sat ting i gang oppefra, som vi så skal være udførende på. En af de ting, der blev sagt allerede der tilbage i 2022, var, at den her grundlæggende modernisering og omlægning af den her meddelelsesbaserede kommunikation, som vi jo har været eksponent for lige siden vi blev dannet i 1994, både med de standarder, der flytter data, og den infrastruktur, hvor data bliver flyttet. Den grundlæggende modernisering, det blev vi bedt om, skulle have særlig opmærksomhed i det her arbejdsprogram, og også begynde at kigge mere ind i, jamen, hvor er det, vi med fordel kan dele data, i stedet for at sende dem til hinanden. Så det var allerede der en vigtig ting, vi fik med os. Så tog vi på rundtur ud og se med DSB, og vi var faktisk alt i alt til 17 møder rundt om i hele landet hos forskellige parter. Selvfølgelig regioner og kommuner, men også praktiserende lægers organisation, praktiserende speciallæger. Vi var hos leverandører, hos vores gode samarbejdspartnere i Sundhed.dk, Sundhedsdatastyrelsen, Statens Serum Institut. I kan læse selv, Danske Patienter selvfølgelig. Og det var på de møder, det var de der dialogmøder, jeg omtalte før, hvor vi præsenterede, hvad det var for nogle tanker, vi selv havde, og fik noget input med tilbage, som vi så lagde op i den der formelle proces med et prioriteringsseminar, og den endelige vedtagelse af, hvad det var, vi så skulle lave i de her 3 år. Noget af det, der fyldte meget på det prioriteringsseminar, vi så havde i vores egen styregruppe, det var det, der blev formuleret som den nye virkelighed. Og nu skal I sådan lige, nu ved jeg godt, nu er der lige kommet der har lige været en strukturkommission, og der er lige kommet et sundhedsudspil fra regeringen. Hvis man lige spoler tiden tilbage til der i 2022, jamen så var det, der fyldte rigtig meget, også dengang, jamen det var det her med, at vi simpelthen mangler så meget sundhedspersonale i alle dele af sundhedssektoren. Det vidste man jo godt før strukturkommissionen kom med deres rapport. Og noget af det, der fyldte meget i prioritering, det var, om der var noget af det, vi gik rundt og lavede i Medcom, som kunne være med til at gøre hverdagen lidt lettere for personalet. Kunne vi frigive noget tid? Kunne vi sørge for, at der i det der tværsektorielle samarbejde var nogle steder, hvor der blev mindre friktion i samarbejdet, som både giver
giver noget tidsspilde, men jo også, som jo også giver noget frustration i de her samarbejdsrelationer. Noget af det, der var særlig opmærksomhed omkring i den sammenhæng, det er det her med, at ofte i Medcom-sammenhæng, der er vi jo i den situation, at der skal ligesom sås i en sektor, for at man kan høste i en anden sektor. Man skal investere i noget IT et sted, for at det bliver lettere for nogle af ens samarbejdspartnere det andet sted. Det ser vi tit. Henvisninger, epikriser, laboratoriesvar osv. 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 Det er ofte den, der modtager data, der egentlig opnår størst benefit, og ofte er det den, der afsender eller uploader data, så faktisk har temmelig meget arbejde i det. En anden pointe, der fyldte meget på det her prioriteringsseminar, det var, at man kunne godt allerede der se, at det her sundhedsvæsen, jamen der vil ske noget forandring. Allerede der sagde man også, jamen der kommer til at ske noget med den her arbejdsdeling imellem de forskellige dele af sundhedssektoren. Og på det tidspunkt, der vidste man jo ikke, hvor det landede. Det ved vi lidt mere om i dag, men allerede der i 2022 sagde man, I skal have skruen i vandet Medcom de næste 3 år, men et eller andet sted i baghovedet, så er vi også nødt til at tænke over, at der kommer nok et eller andet, så kommer til at ændre, hvor vi sætter hegnspælene i det danske sundhedsvæsen. Og det havde de jo ret i. Så blev vi også bedt om ikke vi også kunne løfte blikket ud over det, man kunne kalde den klassiske sundhedssektor, og se på, at der er jo nogle relationer, som rækker uden for sundhedssektoren, arbejdsmarkedsområdet, skoleområdet, hvordan det hænger sammen med social- og sundhedsområdet, og ofte ikke mindst psykiatrien. Og det er jo en pointe, som jo også er vigtig, når man taler om sundhedsstruktur. Det der med, at det kan godt være, at man så synes, man får styr på sundhedsvæsenet, men der er jo stadigvæk nogle relationer ud mod de andre dele af den offentlige sektor, som man ikke mindst i kommunerne, og jo også hos de praktiserende læger, rigtig meget mærker i sin hverdag. Der var også lige det der lille arbejderbej, at nu var det et 3-årigt arbejdsprogram, man satte i gang den der gang, og hvis man virkelig sådan skal ud og kigge på noget helt nyt, jamen hvor langt er det så egentlig, man kan nå på 3 år. Derfor sagde styregruppen også til os, det er rigtig vigtigt, at de har det lange lys på, men egentlig så beder vi også om at have det korte lys på. Fordi som sundhedssektoren ser ud, så er der altså også brug for, at vi, mens vi tænker og arbejder på de helt store omlægninger, også IT-teknologisk, jamen er der nogle hurtige gevinster? Kan I finde nogle steder, hvor I måske kan skrue lidt ned for det teoretisk perfekte IT og de store forkromede IT-arkitektoniske overvejelser? Skrue lidt ned for dem, og så komme til gengæld med nogle lidt hurtigere gevinster. Det kunne være nogle lidt mere løst koblede systemer. Det er blevet meget moderne, for eksempel at udveksle pdf'er, mens vi venter på det forkromede. Det her med at slå op hos hinanden, i stedet for altid at lave noget, der er dybt integreret. Den slags løsninger bliver vi også bedt om at gå ind og tænke i. Også for at opnå nogle erfaringer med nogle nye områder. Fail fast, som det vist hedder på jysk. Altså det her med, at pokker skulle bygge noget meget, meget, meget integreret, meget, meget dyrt og meget svært, og så viser det sig, at behovet måske ikke lige var så stort, eller vi ikke lige ramte rigtigt første gang. Alt det førte frem til, at man formulerede en vision for Medcom 13. Så nogle visioner, de har det nogle gange med at være lidt fluffy. Jeg har prøvet at highlighte i den her version de steder, hvor det måske har lidt kant alligevel, det der kom ud af det her. Der var det her med de hurtige gevinster. Der var det her med at have blik for samarbejdsflader til andre sektorer, end der, hvor vi måske traditionelt har arbejdet mest i hvert fald. Det var markant det med at frigøre personaletid. Der var også en vision om, at nu skal vi altså ikke bare snakke om det her med de her FHIR-standarder. I løbet af de her 3 år blev vi bedt om, nu skal vi altså også se det virke i virkeligheden. Det skulle implementeres. Og så var der et ønske om, at man med de første erfaringer med den her moderniserede Medcom-kommunikation også begyndt at kigge ind i det her med, jamen, hvor meget koster det? Hvor meget kan det her bære rent økonomisk i forhold til den gevinst, der ligger i at modernisere? Der var også meget præcist et ønske om, at vi gik ind
bidrog til, at praksissektoren begyndte at dele flere data. Og så, for at vi ikke skulle komme til at kede os, så skulle vi også lige kigge ind i det der med, at hvis vi kunne hjælpe med at komme i gang med nogle sundhedsdata imellem landene, så ville det også være godt. Så det var samlet set den vision, og det er også noget af det, som jeg her undervejs i resten af det her webinar vil prøve at relatere til, fordi vi mener egentlig, at vi et stykke af vejen er godt i gang med, eller allerede har opfyldt noget af den her vision, og så er der også nogle steder, vi skylder, så det vil jeg prøve at vende tilbage til undervejs. Vi havde også i styregruppen en snak om allerede det der med, hvis nu vi sådan kigger på den lange liste over projekter, som blev sat i gang der i slutningen af 2022. Jamen, hvis man kigger ind i dem, hvor var det så egentlig, at vi tænkte, at vi måske kunne være lidt hurtige og lave nogle af de der løsninger, og dem vil jeg også lige vende tilbage til, men der var nogle af de her steder, hvor man sagde, der tror vi faktisk på Medcom, at der kan I måske nok komme til at rykke lidt hurtigt. Der var noget med noget graviditetsløsning til almen praksis. Der var noget med noget dosispakket medicin, vi skulle hjælpe med at udbrede. Der var noget med at få delt nogle diagnoser ud fra de praktiserende læger. Der var noget med at få lavet noget intelligent indbakke til de praktiserende læger, så ikke de hver dag skal bruge lige så meget tid, som de ellers gør, i forhold til deres håndtering af deres indbakke. Og så var der lidt noget nørderi omkring mange frustrationer om den adressering, der egentlig bliver brugt hver dag i den her elektroniske kommunikation. Jamen, kunne vi gå ind og hjælpe med at løfte kvaliteten af de adresseringsoplysninger, så var det faktisk også opfattelsen, så ville vi kunne gå ind og spare noget tid hos nogle mennesker rundt omkring i sektoren. Det vender jeg også tilbage til. 7 hovedoverskrifter for det her Medcom 13. Og jeg tror nok også, man må sige, at det ikke helt tilfældigt, rækkefølgen i hvert fald, er det ikke helt tilfældigt, at modernisering af Medcom-kommunikationen står først. For det har været helt klart en ambition, også i vores styregruppe, at nu skulle det have første prioritet. Vi kan undervejs i webinaret her måske også filosofere lidt over, om det lykkes at give det første prioritet, men der er ingen tvivl om, at der er den her fælles forståelse af, at det er så stort og så svært og så omfattende, at hvis ikke det hele tiden bliver hejst op som noget, der bør have høj prioritet, så bliver det nok aldrig. Næste punkt er det her med at dele data via den fælles infrastruktur, altså den her nationale serviceplatform hos Sundhedsdatastyrelsen, hvor vi også har løftet og stadigvæk løfter en række opgaver. Vi har mere end en finger med i spillet, når det handler om at få sundhedsjournalen både udbredt, brugen af, men også det at få flere og flere datakilder knyttet på sundhedsjournalen. Vi har en helt særlig relation og indsats i forhold til praksissektoren. Og det er egentlig meget enkelt, hvorfor vi har det. Det er fordi vi har nogle flotte øremærkede bevillinger på finansloven, som går til et program, der hedder Digital Almen Praksis, og også et program omkring forløbsplaner i almen praksis. Så der er nogle helt særlige forventninger til, hvad vi løser i den sektor. Så har vi de internationale aktiviteter, og så har vi 2 teknikopgaver, i virkeligheden af ret forskellige karakter, men hvor den ene handler om det her overhovedet at producere standarderne, men også at sørge for gennem vores test og certificering, at IT-leverandørerne anvender vores standarder på en ensartet måde. Og så har vi vores systemforvaltning, som jo i bund og grund går ud på, at vi passer 3 systemer på fællesskabets vegne. Vi har det her grundlæggende sikrede sundhedsdatanet, der ligger i bunden af den tværsektorielle datadeling, der finder sted. Vi har vores videoinfrastruktur, som i stigende grad bliver bygget ind i lokale løsninger for at lave både videokonsultationer og skærmmøder med borgere og patienter, men også bliver brugt til tværsektorielle videomøder. Og endelig har vi det meget mundrette et hjemmemonitoreringsrepository. Det er et af de ord, der giver godt i Scrabble. Det vi kalder KIH, som er et sted, hvor vi opsamler og deler data fra løsninger, der er rettet mod borgers eget hjem, patientrapporterede oplysninger eller de mere hårde data fra hjemmemonitoreringssystemer.
Så det er de 7 hovedoverskrifter, vi arbejder med i Medcom 13. Nu vil jeg bruge tiden frem mod en pause til at snakke ind i det her med modernisering af Medcom-kommunikationen, hvad det er, vi har i gang, hvor langt vi er, og hvad det er, vi bøvler med. Så jeg dykker ned i punkt 1 nu. Vi havde en proces i starten af Medcom 13, hvor vi sammen med parterne valgte ud, at når man nu tager det her store katalog af Medcom-standarder, jamen, hvor skulle vi så starte hen med den her modernisering? Noget af det, der fyldte i den diskussion, var, om det skulle være en ren teknisk omlægning, altså indholdsmæssigt en en-til-en oplægning fra Edifact, OIO XML over til FHIR-formatet. Eller man ligesom, når man prioriterede de her ting, skulle gå ind og kigge på, jamen, hvor er der egentlig nogle presserende sundhedsfaglige eller forretningsmæssige behov, som det hedder på nudansk. Hvor er der nogle indholdsmæssige påtrængende behov for, at vi får lavet nogle nye standarder, fordi så kunne man bruge den anledning til at omlægge til et moderne format. Vi er nok af den opfattelse, at der også uden de forretningsmæssige behov er nogle grunde til at få skippet de gamle formater. Det kan være svært at finde udviklere, der kan eller vil beskæftige sig med de her gamle formater. Det kan være svært at finde nogle gode udviklingsværktøjer, der hjælper leverandørerne med at udvikle på de gamle formater. Det kan være svært for os selv at finde nye medarbejdere, der har lyst til at sætte sig ind i, hvad der er op og ned på en Edifact. Det kan også være vanskeligt for os at tage testværktøjer ned fra hylden fra det store internationale marked, når vi skal effektivisere vores egne processer omkring test og certificering. Med det sagt, så er der jo ingen tvivl om, at når vi har skulle finde finansiering, når vi har skulle overbevise regioner, kommuner, praktiserende læger om, at nu skulle vi altså prøve det her nye format, så har det været rigtig vigtigt i den dialog at finde ud af, at der faktisk også var noget i det for patienterne og personalet. Og den lange sang for at fortælle, at en af de ting, vi så faldt over med den her moderniseringsindsats, det er den her advisering, der sker, når borgere bliver indlagt på sygehuset og udskrevet fra sygehuset i forhold til kommunerne. Så kommunerne ved, hvor borgere er henne, og sygehuset ved, at borgere er kendt i kommunen. Det er jo en kommunikation, der har kørt siden starten af årtusindet, men sundhedssektoren har jo skægt nok rykket sig i mellemtiden, og en af de ting, der virkelig blev grelt med den her kommunikation, det var jo den her indførelse af de her akutambulante ophold på sygehuset, som ikke rigtig var omfattet af det, vi havde i forvejen. Og det betød jo, at lige pludselig så var der en stigende antal af borgerne, som set fra kommunens synspunkt ikke var omfattet af den her kommunikation, og set fra sygehusets synspunkt, så fik man jo heller ikke for de borgere noget viden om, at der faktisk var nogle ting ude i kommunen, de måske burde forholde sig til i det forløb, patienten havde inde på sygehuset. Så helt klart forretningsmæssigt behov for at få den her standard opdateret, og derfor var det en af de første, vi gik i gang med. Og status på det er så, at den er så i drift i dag heldigvis i alle de 3 vestdanske regioner og i landets kommuner. Og vi har Østdanmark tæt på her inden for et par måneder, er det planen, at de også går over på den nye standard. Som jeg sagde, så omfatter den her standard nu altså også, at man bliver adviseret ved de her ambulante sygehusophold. Og til med så er det sådan, takket være Kombits infrastruktur til kommunerne,
at nu er det ikke kun ældreområdet, der bliver adviseret, men også andre relevante dele af kommunen, for eksempel socialområdet, hvis borgere har noget med det at gøre. Så der er fordel på begge sider forretningsmæssigt ved den her nye standard. Det vi bøvler med lige nu, jamen det er det her med, at uanset om det er Edifact eller Fire, om vi deler eller sender eller slår op eller hvad pokker vi gør, så skal data jo ligesom skabes. Og hvis ikke data bliver skabt hurtigt i den her forbindelse, altså den registrering af aktiviteten inde på sygehuset, når borgere kommer ind, hvis ikke den sker hurtigt, jamen så kan måske nok ikke få adviseret kommunerne tilstrækkeligt hurtigt. Så det er nogle af de her forretningsregler, den organisatoriske implementering, kald det hvad I vil, som er nødvendig for, at vi får optimeret den her kommunikation. Og vel også et eksempel på det her med, at man er nødt til at så inde på sygehuset, for at man høster ude i kommunerne. Den her standard er også et eksempel på, at vi egentlig har sådan et relativt overskueligt antal parter involveret. Parter forstået som det er kommuner og regioner. Det her er ikke en kommunikation, der rækker ud til praksissektoren. Det betyder også, at vi har kunnet håndtere overgangen mellem gammel og ny standard ved, at kommunerne i en overgangsperiode har kunnet håndtere gammel og nyt format. Og vi kan så slukke for det gamle format i år heldigvis, sådan at vi nu så nationalt vil køre rent på den nye standard. Den anden standard, vi kastede os over, det var korrespondancemeddelelsen. Korrespondancemeddelelsen er jo den her lille smule fladpandede standard, der jo i virkeligheden er sådan en klinisk e-mail, hvor man har mulighed for at kommunikere sikret omkring en konkret patient imellem sundhedssektorens parter. Og i modsætning til at vide, jamen der er vi så herude i rigtig mange forskellige parter og IT-systemer, som i dag anvender den her meddelelsesstandard. Der er ingen tvivl om, at den største anvendelse er mellem de tre klassiske parter, kommunerne, sygehusene, de praktiserende læger, men den her den er ude i rigtig mange systemer, og det gør det selvfølgelig tilsvarende svært at håndtere den her overgang. Vi har derfor i den her sammenhæng ikke kunne lave det nummer, som vi gjorde med at vide, hvor kommunerne heldigvis sagde, at vi vil gerne modtage gammel og nyt i en overgangsperiode. Her er vi nødt til at arbejde med en konvertering mellem gammel og nyt, med alt det bøvl, det giver. Men i virkeligheden er vi ikke helt kommet til det bøvl endnu, i hvert fald i virkeligheden, for den her standard er ikke gået i drift. Og det har virkelig været et svært forløb at få lagt den her standard fast. Balancen mellem de muligheder, vi har set i at få gjort den her, som jeg sagde, lidt fladpandede standard mere intelligent versus det, man har følt, man havde behov for i den samlede sundhedssektor hos de forskellige parter, og også det, man synes, der var værd at betale for i forhold til de tekniske muligheder, der var og er i det her format. Så det har været en rigtig svær proces, som vi stadigvæk ømmer os en lille smule over, og som også andre ømmer sig en lille smule over. Og jeg synes, vi er på vej et sted hen, hvor man er enige om, at det her, det er vi nødt til at lære af rigtig mange steder. Jamen, hvordan kan vi egentlig rykke sammen i bussen for at undgå den slags uskønne forløb? Status er, at vi nu har udgivet en version 4 af den her dokumentation her umiddelbart inden sommerferien med nogle præciseringer og justeringer og mere beskrivelse af dokumentationen. Det er stadigvæk vores forventning, at det her kommer i drift næste år, og at som det ser ud, jamen så er det i første omgang primærsektorens IT-systemer, der sammen med de kommunale omsorgssystemer rykker først på den her. Og at vi så i løbet af frem mod 2026 også får de regionale systemer med, men også alle de andre aktører, der er de mindre aktører, kan man sige, i hvert fald ud fra kommunikationsvolumen på den her standard,
dem skal vi jo have med os. Når vi har kastet os over den her standard, så er det fordi, at vi i flere år, i rigtig mange år, er blevet mødt med ønsker om, at den der, nu siger jeg det så for tredje gang, det skal nok det sidste gang, jeg siger lidt fladpandet standard, at den bliver mere intelligent. Vi vil rigtig gerne have mulighed for at indlejre bilag i den her standard. Også sådan, at det blev sikret, at alle parter, der kunne den her standard, brugte den her standard, var i stand til at håndtere den bilagskommunikation. Ligesom i vores andres indbakker, jamen så kan det jo blive et virvar med de her korrespondancemeddelelser, hvis ikke man på en eller anden måde har mulighed for at sortere, når man modtager dem. Og en af de steder, at det er muligt at sortere, det er jo, hvis man får lavet nogle faste overskriftskategorier, sådan at man kan, som sundhedsfaglig bruger, kan se, hvad er det her handler om, og oven i købet sætte system op til at sortere afhængig af, hvad det handler om. Det har også været vigtigt for brugerne, at det blev meget tydeligt, hvem det var, der var afsender, altså noget signatur på meddelelsen. Det har været vigtigt, at det her ikke bare blev løsrevne beskeder, der lå i indbakken, men at der blev mulighed for at lave røde tråde, som vi også kender det fra vores mailsystem, imellem de forskellige meddelelser i sådan et forløb. I nogle anvendelser af det her, for eksempel når det handlede om at kommunikere rundt omkring en henvisning, ikke henvisning selv, men det, hvis man havde uddybende spørgsmål eller kommentarer til en henvisning, jamen så har det været vigtigt, at der kunne sættes en prioritet på, altså at det var en hastemeddelelse. Og endelig så har der været et stærkt ønske om, at man kunne få en positiv kvittering for, at det her det faktisk var noget, der var kommet frem, og ikke kun en besked om, hvis det ikke kom frem. Og den har også trukket lidt sender ud, fordi så er det jo lige pludselig noget med, at der skal være enighed rundt omkring bordet blandt de mange parter om, hvor hurtigt skal man egentlig håndtere sådan en meddelelse. Så det er korrespondancemeddelelsen. Den har været svær. Det kommer til at være et stykke tid endnu. Men vi synes, at de funktionelle forbedringer, der kommer med den, er bøvlet værd. Så er der jo alle de andre standarder. Der er rigtig mange standarder. Og der har der egentlig været en ambition fra starten af Medcom 13 om, at vi ligesom skulle tage den lange liste, og så skulle vi blive enige med parterne om sådan et roadmap, så man havde noget at forholde sig til. Et roadmap, der sagde, jamen hvornår tager vi så fat i henvisningerne, og i bekriserne, og laboratoriesvarene, og resten af sygehus-kommune-kommunikationen, substandarden, sygesikringsafregning, og så videre, og så videre, og så videre. Så dels det her med et roadmap, men også det at gå ind og vurdere, jamen er det her så fortsat en meddelelsesstandard, eller skal vi overtænke noget datadeling i stedet for, hvor man ikke skal sidde og vente på, at det kommer frem, eller skal vi over og tænke i nogle af de her scenarier, hvor den teknologiske udvikling, siden vi lavede standarderne, har gjort, at man måske i virkeligheden bare kan slå op og kigge, i stedet for nødvendigvis at skulle have data sendt og integreret i sit eget system. Det har simpelthen kostet blod, sved og tårer at prøve at få lagt sådan et roadmap klar, og det er ikke lykkes. Og det har vi erkendt, og det har vores styregruppe erkendt. Det gjorde de her i foråret 2024. Og i stedet for, at vi så blevet enige om, at så bliver vi nødt til at lave sådan nogle lidt mere nålespids aktioner. En af dem er, at vi siger, nu kaster vi os over henvisningerne, fordi der er en national henvisningsformidler, som skal i udbud på et eller andet tidspunkt i de kommende år. Og hvis ikke vi gør et eller andet nu, jamen så kommer der jo til at stå i de facto via Vance i den kravspecifikation, der skal være til den. Og det er vi enige om, det er nok ikke det, der skal stå. Der skal stå noget andet. Men hvad pokker skal der stå? Vi håber, der skal stå fire, men er det så noget med at stadigvæk at sende kun? Er det noget med at dele? Er det noget med en kombination af de to koncepter? Det er vi i gang med at analysere i de her måneder. Så har vi nogle laboratoriesvarstandarder, hvor vi er kommet til den konklusion sammen med vores styregruppe, at der kan vi simpelthen ikke blive ved med at vente på FHIR-modernisering. Der er nogle så påtrængende sundhedsfaglige kliniske behov for at få opdateret de her standarder, både når det gælder
biokemi, immunologi og mikrobiologi, fordi der er simpelthen plads til for få analyseresultater af de standarder, vi har i dag. Og når det gælder patologi, jamen så er der simpelthen plads til for få diagnoser. Og det betyder noget undtagprogrammering rundt omkring, og det er simpelthen sundhedsfagligt utilfredsstillende. Så der har man besluttet, at der skal vi simpelthen kigge ind i og revidere i de eksisterende gamle formater. Når det gælder, den resterende del af sygehus-kommune-standarderne, altså udover det her, jeg har talt om, jamen der er man blevet enige om, at det vil man bruge som anledning til at få et lidt mere fordomsfrit fælles blik på de muligheder, der er i netop den her kombination af dataforsendelse, datadeling og dataadgang. Og den dataadgang, altså det med at slå op, det kan jo både foregå lokalt, som der allerede er løsninger på, både i Østdanmark og Vestdanmark hos regionerne, men der er selvfølgelig også de muligheder, der ligger i at slå op i sundhedsjournalen. Hvordan kan de her 3 til 4 koncepter supplere hinanden? Er der noget, der overlapper? Er der noget, der bør, om man så må sige, afskaffes til fordel for noget andet? Det er et arbejde, vi har foran os. Det her, som jeg sagde indledningsvis, er jo den helt store elefant i Medcom-rummet, fordi højst prioritet, ja, vi er i gang, ja, men når vi ikke har det her roadmap, jamen så er vi jo bange for i Medcom, at den fulde gevinst ved at gå over til FHIR, den bliver udhulet. For en af gevinsterne ved FHIR skulle netop være, at man fik defineret nogle ressourcer eller nogle byggeklodser, som man så kunne genbruge på tværs. Nogle af de diskussioner, vi har haft om korrespondancemeddelelsen, jamen det har jo også været i vores hoved i hvert fald, jo i virkeligheden en diskussion om, jamen hvis vi nu laver den byggeklods her på den måde, så vil det give nogle fordele, når vi skal kaste os over henvisningen. Og de der sammenhænge på tværs af de forskellige kommunikationsbehov, der fejler vi jo, hvis vi ikke får lavet et roadmap, hvor vi husker på, at det ikke bare er at omlægge den enkelte standard, men vi gerne vil kunne se det her i en sammenhæng på tværs af hele vores katalog. Så det er noget strategisk bøvl, at vi ikke lige nu kan sige, hvad planen er for det her, og at det går for langsomt. Vi oplever jo også, at IT-leverandørernes motivation for at være med her, den falder, hvis den her koordinerede omlægning, den udbliver. Og så er det jo sådan med alt nyt, at hvis ikke man får det indført, jamen så kommer der noget andet nyt, end man har set sig om. Sådan vil det altid være. Så vi skal også passe på, at vi ikke bliver overhalet indenom og udenom, både af den teknologiske udvikling, men jo også af lokale ukoordinerede initiativer, som kompensation for, at vi på det fælles nationale ikke kan følge med. Vi har også en moderniseringsaktivitet omkring ny infrastruktur. Det er her, hvor ambitionen er, at vi skal lave et pilotafprøvning i drift, både af det at lave FHIR-standarder til at flytte data, men også det her med, at vi så i stedet for at gøre det på VANS-nettet, prøver at skulle bygge en ny infrastruktur op, som skulle være VANS-nettets afløser, men som samtidig skulle få løst det problem, vi har i dag, nemlig at VANS-nettet ligesom er et løsrevet infrastruktur i forhold til den øvrige fælles infrastruktur. Derfor har vi i det her arbejde sammen med Sundhedsdatastyrelsen dels peget på e-delivery som fremtidens meddelelsesnetværk, men også sørget for, at det skulle hænge sammen med, hvad der foregår inde i den her fælles infrastruktur hos Sundhedsdatastyrelsen, den nationale serviceplatform. Og en del af det her er også, at vi skulle få lavet noget bedre teknisk løsning omkring den her sundhedsadressering, der i dag bliver håndteret via det her SOR-IDI-system, men hvor vi fra e-delivery-konceptet får en bedre teknisk håndtering af de her adresseringsspørgsmål. Jeg tror, det allerførste møde, jeg var til i Medcom i 1997, inde på Rugårdsvej i Odense, jamen det handlede om vi dog ikke kunne gøre noget ved den der adressering. Så det er virkelig en problemstilling, der er flyttet med i rigtig, rigtig mange år, som vi gerne vil løse, men som også er svært at løse. Vi vil så finde et helt nyt område, for nu ikke at blive fedtet ind i det der med det der roadmap, vi ikke kunne finde ud af at få lavet sammen. Jamen så har vi fundet et sted, hvor man i dag telefonerer, hvor vi tænker, jamen kunne man dog ikke gøre det smartere? Og der har vi så kastet os over de her kommunale prøvesvar, der hvor den praktiserende læge beder en sygeplejerske fra kommunen om at lave en eller anden
prøve ude i borgers eget hjem, og så i stedet for at indtelefonere løsninger, så tapper den praktiserende læge svaret ind. Jamen, det tænker vi, det kunne vi nok gøre bedre i år 2024, nemlig ved at lave noget integreret dataudveksling. Den standard er for så vidt klar her i foråret 2024. Vi kæmper stadigvæk med den her infrastruktur med specifikationerne. De første er frigivet også i foråret 2024. Vi har også god fremdrift i den arbejdsgruppe, der snakker om, hvordan skal den governance egentlig være for den her infrastruktur i fremtiden? For det er jo en del af det her også, at vi bygger ny infrastruktur. Hvor skal den bo henne? Og så har vi også et tæt og godt samspil mellem hinanden. Den der lidt mere lavpraktiske indsats, jeg omtalte på et tidspunkt om forbedret SOR-adressering, sådan at vi sørger for, at det arbejde, vi laver nu med oprydning og klargøring, det ligesom kan spille ind i sådan en forbedret teknisk adresseringshåndtering i fremtiden. Her har vi også bøvl. Undervejs er der også i det her projekt kommet nogle øgede sikkerhedskrav, som gør, at budgettet er udfordret. Vi mangler stadig de sidste tekniske infrastrukturspecifikationer, netop omkring det her med sundhedsadressering og postkasseregister, som vi ikke er klar med til tiden. Det betyder, at de samarbejdsaftaler, vi stadig mangler at indgå med IT-leverandører, må indgå i det her, er forsinket, og det betyder også, i og med at vi ikke er helt klar med specifikationerne, at der er noget usikkerhed om, hvad det vil koste at realisere det. Der er man jo ligesom nødt til at vide, hvad man skal lave, før man kan estimere. Og så er der jo også en masse andre ambitioner om, hvordan fremtidens sundheds-IT-infrastruktur skal se ud. Og der må man sige, at der skal vi jo formå fra Medcoms side at beskrive, hvordan det vi laver i det her EMI-projekt spiller ind i den her samlede snak om en sundhedsdata-platform i fremtiden. Så samlet set, der må vi sige, at når vi kigger på moderniseringen isoleret set, som det her meget højt prioriteret, så hvis vi holder det op imod visionen for Medcom 13, jamen så skulle vi implementere de første FHIR-standarder, og vi skulle fokusere på det her med noget økonomisk bæredygtig modernisering. Der vi er, det er, at det her er ikke bare noget, vi har fundet på, det er også noget, der er printet i regeringens digitaliseringsstrategi, og der er fundet noget økonomisk starthjælp til parterne, 45 millioner for den strategi. Vi har de første FHIR-standarder taget i brug, de her adviseringer og kvitteringerne. Vi bøvler med det der roadmap, og vi bøvler med det der med balancen mellem det, som vi kan rent teknisk, og det, der så er en villighed til at betale for, altså den her økonomiske bæredygtighed. Vi kæmper med infrastrukturen, i hvert fald til aftalt tid. Til gengæld så har vi nu fået hul igennem til, at vi også kan nyttiggøre FHIR-standarden, ikke bare til meddelelser, men også til datadeling. Og det er noget af det, som jeg vil komme lidt ind på efter en pause. Jeg tænker, at der er lige plads til et par spørgsmål. Jeg kan se, at Camilla har spurgt noget med udfordringer med automatisk opdatering af handelsnavn på lokale medicinlister. Jeg vil sige, at det fag tror jeg ikke, jeg havde på universitetet. Jeg skal ikke kunne sige, om det er en opgave. Jeg er ret sikker på, at det er en opgave, der ikke ligger hos os. Men om der er nogen hos os, der ved noget om det, det vil vi tage med tilbage og spørge om efter webinaret her. Tak for spørgsmålet, Camilla. Ellers så tænker jeg, at vi har fortjent en pause. Skulle vi ikke se sådan 5 minutter i 11 igen? Så tænker jeg, at vi lukker ned her. Tak.
Hallo? Hvorfor kan du ikke? Hallo? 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 Hallo, Anne? hallo? Er det Anne? Nej. Nå, må ikke vi skal starte op igen?
der er jo langt igennem den her liste af projekter, og jeg vil gøre det lige knap så detaljeorienteret på nogle af de næste punkter. Jeg vil lige komme lidt ind på, hvad det er, vi gør, og hvor vi er i forhold til det her med datadeling via den fælles infrastruktur, men også i forhold til sundhedsjournalen. Det er jo sådan, at i forhold til den her fælles infrastruktur, den nationale serviceplatform, dokumentdelingsservicen, der har vi jo typisk 2 typer opgaver. Den ene er, at vi leverer standarder. Hidtil har det jo meget været de her HL7 CDA-standarder, vi har leveret til det formål. Og så har vi den opgave typisk, at de praktiserende lægers organisation og FAPS, speciallægerne, men også KL for kommunerne, beder os om at gå ind og koordinere noget udbredelse hos de parter, samtidig med at vi så via de store programmer selvfølgelig får koordineret med, hvad der sker ude i regionerne. Vi har de fingre med i spillet, både når det gælder det her samlede patientoverblik, hvor det jo meget er aftaledelingen, det er synkronisering af stamkort. På det seneste også sikre, at stamkortet understøtter den her lovgivning med borgers fravalg af genoplivning, både i kommunerne og i praksissektoren, og når det gælder standarderne, også i regionerne. De steder er vi jo egentlig ganske langt. Sådan i forhold til kommunerne, jamen der mangler vi sådan rundt regnet en 10 stykker af kommunerne, der ikke er kommet i gang endnu, og som jo helst skal være i gang inden udgangen af året. Så der er vi rigtig langt med udbredelsen. Når det gælder praksissektoren, har vi jo haft aftaledelingen i gang i rigtig lang tid. Og faktisk lige i disse timer og dage, der har vi en testcamp nede i Troense, hvor lægesystemerne er samlet, hvor Sundhedsdatastyrelsen også deltager, hvor vi koordinerer, at de her 6 systemer, der er i praksissektoren i dag, bliver testet og certificeret i at kunne også det med stamkortet. Og så er det jo typisk det årshjul, vi har, er, når man bliver testet og certificeret her i september, jamen så kommer det ud til kunderne her i løbet af de næste måneder. Så har vi nogle andre ting også, som er nogle af de næste skridt i forhold til den her deling. For eksempel har vi jo rigtig meget haft lyst til, det har mange af os, til at gøre noget ved det her med psykiatrien. Kunne vi dog ikke gå ind og lave noget der? Og det er jo et af de steder, hvor vi prøver nu med et pilotprojekt under den her hat, der hedder Samlet Patientoverblik, sammen med Region Hovedstaden og 2 pilotkommuner, at få afprøvet det overhovedet bare at få delt nogle af de her planer, man laver sammen inden for psykiatrien på tværs af sygehus og kommuner. Og der har vi en CDA-standard klar. Der bliver puttet noget PDF ind i det. Der var det den der PDF, som jeg talte om indledningsvis. Det her er knap så forkromet, men dog forhåbentlig bedre end Papyrus og Telefax. Og der forventer vi de første erfaringer her i en pilotafprøvning, der gerne skulle gå i gang her i efteråret. Så har vi også kørende i drift. Det her med at opsamle og dele de her pro-besvarelser, patientrapporterede oplysninger, altså de her sundhedsfaglige spørgeskemaer hos borgerne. Og det kører, og det er på vores standarder, igen CDA, det er via den her KIH repository, det var den der gav godt i Scrabble, jeg talte om indledningsvis, og via den her fælles infrastruktur. Og der er nogle tal sat på planchen her, der viser, hvor mange af den slags spørgeskemabesvarelser fra forskellige løsninger, der er opsamlet og delt i den her infrastruktur i første halvår 2024. Vi er dog op på et 4-cifret antal samlet set, men alt andet lige er det jo ikke nogen storm, men det findes, og det virker. Det bøvl, vi har der, det er, at vi er simpelthen blevet en flaskehals hos os, på grund af vores knappe CDA-eksperter, som gør, at der, hvor vi virkelig venter på den store ketchup-effekt på det her område, nemlig det at opsamle og dele data fra FUT, Telma-løsningen, Kommunal Pro, der er det lige nu også, der er flaskehalsen for at komme videre. Det er vi ærgerlige over. Vi prøver at lægge en plan sammen med de gode folk i FUT, for at få den ketchup-effekt, vi alle sammen ønsker os, også på det område. Så var der det der med dosisdispensering, og der er bare et af de steder, hvor man må sige, at
der er udbredelsen bare stærkt stigende. Flere og flere borgere på. I den periode i Medcom 13, jamen der er der simpelthen, da vi startede Medcom 13, der var der godt 38.000 borgere på. I dag er der knap 54.000 borgere på. Og det er jo en fælles indsats fra rigtig, rigtig mange parter, der gør, at det her virker. For eksempel har vi jo sammen med, igen, de praktiserende lægers systemer sørget for, at IT-understøttelsen af den praktiserende læges håndtering af den her dosisdispenserede medicin er blevet optimeret i alle systemerne. Og det vi gør nu, det er jo det her med at understøtte den her fortsatte organisatoriske udbredelse hos både lægerne, kommunerne, sygehusene og apotekerne. Det er jo alle, der spiller positivt med i den her gode historie. Et af de steder, vi får vist data, det er jo så på Sundhedsjournalen, som også bruger vores standarder fra Medcom og bruger den fælles infrastruktur et langt stykke af vejen for at få data derop. Her har vi jo sammen med Sundhed.dk sørget for, at der er i dag 68 kommuner, der anvender den såkaldte knapadgang fra deres fagsystemer ind til Sundhedsjournalen, så man har let adgang til at lave det her sundhedsfaglige opslag på de data, der nu er tilgængelige inde på Sundhed.dk for sundhedsprofessionelle. Vi arbejder også med at få koblet flere datakilder på. I det, der hed Sundhedsjournal 3, der fik vi privathospitalerne på. Nu er vi tæt på med data fra speciallægepraksis, både diagnoser og epikriser, som også er med på testcampen dernede i Troense på Tåsinge i disse dage, sådan at vi forhåbentlig meget, meget snart får de data at se på Sundhedsjournalen. Når det gælder kommunernes data, er det højt prioriteret i Sundhedsjournalprojektet, og der er vi i fuld gang med at skitsere, hvordan det kan lade sig gøre igen via Kombit og den her fælles infrastruktur og Sundhedsdatastyrelsen. Og det er et af de steder, hvor vi arbejder med FHIR-dokumenter og ikke med CDA'er for at få data gjort tilgængelige. Vi har en tid godkendt her før sommerferien, og det er bestemt planen, at det der skal op og rulle i en første version i 2025. Vi har det sædvanlige bøvl omkring juraen, det her med, kan vi nu også få lov til at dele de data, kommunerne har, som er indsamlet under serviceloven, eller er det kun dem, der er under sundhedsloven? Det er en klassisk problemstilling, som i hvert fald jer, der kommer fra kommunerne, ved mere om, end jeg gør. Når det gælder de praktiserende læger, jamen der har vi faktisk fået de forløbsplaner, de laver. Jeg nævnte indledningsvis den der fine bevilling, vi har til det, at de overhovedet laver nogle forløbsplaner, men i dag er de faktisk også tilgængelige i Sundhedsjournalen for andre sundhedsprofessionelle ud over borgere selv. Og det kom i gang her den 11. juni i år. Så det er et eksempel på nogle af de her strukturerede data fra de praktiserende læger, som man har aftalt i overenskomsten skulle være tilgængelige på Sundhedsjournalen. Der er det et eksempel på, at der har vi nu gang i forløbsplanerne. Det samme arbejder vi på med det her diagnosekort, som vi også arbejder på ude hos de praktiserende læger, at de også jævnfører gældende overenskomst skal være tilgængelige på Sundhedsjournalen. Og som alt ser ud lige nu, jamen der bliver det nok i starten af næste år, at det kommer til at være en realitet. Og igen er det et af de steder, hvor vi er lykkes med at få FHIR indført, sådan at det ikke er en CDA-standard, der bærer de her data, men en FHIR Document-standard. Så det er de datadelingsinitiativer, vi har i gang. Og nu har jeg flere gange nævnt praksissektoren, de flotte bevillinger, de store ambitioner, der er for at forbedre både IT-understøttelsen af den enkelte yder derude, lægen og hans personale, men også det her med at få flere data delt, og det vil jeg dykke lidt mere ned i nu. Fordi hvis vi lige husker tilbage på, hvad det var, der stod i visionen, jamen så stod der jo noget med, at der var praksissektorens IT-redskaber fremhævet som et af de steder, vi skulle fokusere på, når vi skulle ind og se, om vi kunne gøre hverdagen lidt lettere for sundhedspersonalet. Et andet sted i visionen stod der netop det her med at øge praksissektorens datadeling med patienterne og med de andre parter i sundhedssektoren. Nedenunder, der står der de konkrete initiativer, vi har, han har sagt mere eller mindre gang i forhold til praksissektoren direkte under den her overskrift. Nu nævnte jeg det her med at dele diagnoser lige før i Sundhedsjournalen.
Men igen, for at lave diagnosedelen, så skal der jo være nogle diagnoser i virkeligheden, og derfor har vi et selvstændigt initiativ i forhold til praksissektoren om at få de diagnoser registreret. Vi har noget om digital svangerjournal. Hvis I husker tidligt i mit oplæg, så var det jo et af de der speedboats-projekter, hvor vi helst skulle lave noget hurtigt. Vi har noget, der hedder klinikkens cockpit, som er noget mere, ambitiøst. Vi havde intelligent indbakke. Vi har noget omkring apps i almen praksis. Vi har noget med egne laboratorieanalyser foretaget i klinikkerne. Vi har et grundlæggende initiativ omkring datastandardisering internt i praksissektoren, og så har vi noget omkring de her forløbsplaner, som jeg også fortalte før, nu bliver delt. Men igen, de skal jo ligesom findes, før de kan deles. Jeg starter lige med svangerjournalen. Mange af jer vil vide, at vi har et stort, flot nationalt initiativ, der handler om, hvordan vi kan lave en IT-løsning til graviditetsforløb, som jo har som ambition både at udfase det her lille papkort, de af os, der har børn, har prøvet at bære rundt på som vandrejournal, men også den her, om man så må sige, indledende henvisning fra, når den glædelige begivenhed er konstateret hos egen læge, så er det datagrundlag, der bliver spillet videre, ikke bare til vandrejournalen, men jo ind til visitationen på fødestedet, for ligesom at få sat gang i det her samarbejde omkring graviditetsforløbet. Det store projekt bidrager vi til, også med standarder i øvrigt, men vi har den her forløber, som handler om digital svangerjournal til den praktiserende læge. Og det er en løsning, som helst skulle frigøre noget tid hos den praktiserende læge ved, at noget af det, man ellers bruger sin tid på første konsultation, med at besvare nogle relativt simple spørgsmål rundt omkring ens familie, jamen den udfylder den gravide nu hjemmefra via et spørgeskema i min læge, og den besvarelse bliver så løftet over i lægesystemet, sådan at man kan, i stedet for at bruge tid på at udfylde det, så faktisk kan drøfte, hvad det er, der står, og få det løftet over i den henvisning, der i sidste ende, altså den her svangerjournal, så bliver sendt ind digitalt til fødestedets visitation. Hele ideen er jo, at de oplysninger, selv samme data jo i fremtiden skal integreres ind i den her samlede IT-løsning til graviditetsforløb, sammen med, og dermed deles også med flere parter i en central graviditetsmappe. Det vi gør nu, og så kom den igen, vi løfter det ind i en PDF, som vi så sender som en almindelig kendt sygehushenvisning ind til sygehuset. Så det er jo igen et eksempel på, at vi prøver at rykke lidt hurtigt, til gengæld er det ikke formfuldendt hele vejen. De praktiserende læger, som vi taler med, synes, at der er musik i det her for dem i deres klinik, og den måde, de bruger deres tid på. Og heldigvis hører vi også fra sygehuspersonalet, at vi ved at lave det her stykke arbejde faktisk forbedrer datagrundlaget, de får, når de skal visitere og arbejde videre med den gravide inde hos dem. Også selvom det kommer frem på en PDF. Det kan selvfølgelig gøres bedre, og det kommer det også til at være i fremtiden, men det er så langt vi når, og det er der vi er lige nu. Helt lavpraktisk er status, at det lægesystem, der hedder EG, skulle der stå, Clinea, det er testet og har den ude hos ca. 75 kunder, og at nu prøver de det af, og så er det ellers klar til at blive lukket op til resten af deres kunder. Vi har et andet stort system, XMO for CGM, som er testet, og de har i øjeblikket 12 klinikker i gang, og så skal vi også lige finde ud af, hvordan det kører hos dem, før at de tør lukke op til resten. Vi har et tredje system, Novak, som er testet, og som er ved at være klar til at begynde udrulning, og så har vi 3 systemer, der endnu ikke er testet, men som er på vej. Så det er der, vi er med det initiativ, og som sagt, så er det ikke en konkurrent til den store nationale løsning, tværtimod er det en forbrænder, fordi vi klargør det datagrundlag på den her måde, i samarbejde med den gravide og den praktiserende læge, sådan at vi får noget godt at spille ind i den store løsning, når den er klar. Vi har et stort ambitiøst projekt, der hedder Klinikkens Cockpit, som rigtig meget er født, havde jeg lyst til at sige, hos de praktiserende læger selv, som ønsker sig et bedre og mere dynamisk overblik over de mange data, de har i det IT-system, de nu engang bruger. Det er både for
at blive mere præcise og få et bedre overblik, når de sidder med den enkelte patient og pårørende. Men det er også for at blive bedre til at kunne varetage det her populationsansvar i forhold til den samlede gruppe af patienter, de har tilknyttet deres klinik. Her spiller primærsektorens serviceplatform, som jo er en fælles platform ejet af de lægesystemer, der nogle gange er, en kæmpe stor rolle, ligesom de gør i graviditetsprojektet. Vi har de første delleverancer klar for dem, og de næste på vej her i år. Og så er det ellers tæt på, at vi kan lave de første releases for at få det her afprøvet i virkeligheden, både hos det system, der hedder EG Vind PLC, men også CGM, det var dem med lægesystemet XMO, har vi nu indgået en kontrakt med, som sådan nogle frontrunners blandt lægesystemerne, for at kunne det her. Det er ikke nogen hemmelighed. Det her det er et svært projekt, og det er også et meget komplekst og visionært projekt, så derfor er fokus lige nu på, hvordan vi ligesom kan få nedbrudt det her i en første version til noget, der er overskueligt og rent faktisk kan realiseres, sådan at vi kan lave en agil udvikling frem mod, at de første læger får lov at prøve det her i virkeligheden. Et af de steder, hvor vi også håber på at frigøre noget tid, jamen det var det, jeg nævnte indledningsvis med den her automatiserede håndtering af de mange laboratoriesvar, den praktiserende læge modtager hver eneste dag. Hvis den praktiserende læge nu, når hun rekvirerer de her laboratorieprøver, allerede på det tidspunkt forholder sig til, jamen hvis Lars' kolesterol ligger cirka der, når jeg får svaret, jamen så er jeg sådan set tilfreds. Så giver det jo nogle muligheder IT-teknisk for at lave en automatisk besvarelse, hvis nu alt er godt, og også en autoarkivering i stedet for at skulle kigge hele sin lange indbakke igennem. Også hvis det nu er sådan, at jeg har en tid hos min læge om en uge, jamen så er der måske også et svar, der ikke er mere hastende, end at det kan sådan set godt vente, til jeg har en tid. Det afprøver vi også i et lægesystem, IG Clinea igen. Afprøvningen har været ikke uproblematisk, men dog så lovende af den styregruppe, der sidder for det, jeg har sagt, jamen det tror vi faktisk så meget på, at det skal udbredes til de andre 5 lægesystemer. Det blev vedtaget her før sommerferien, og lige nu er vi så i gang med at udarbejde nogle brugerhistorier, nogle testprotokoller, sådan at det kan komme på en kommende testcamp, ligesom den vi har i Troense lige nu. De kommer jo et par gange om året typisk, sådan vi kan få det implementeret til næste år. Andre projekter. Vi arbejder med apps i almen praksis. I virkeligheden et meget teknisk projekt, der alene går ud på at gøre det let og elegant for den praktiserende læge at håndtere de her apps, hvis man synes, at ens patient kunne have glæde af det. Vi har haft en positiv evaluering af et pilotprojekt og har fået grønt lys til at afprøve det i lidt større skala resten af året. Og så er det jo sådan, at der parallelt med det jo nu er vedtaget, at der skal nedsættes sådan et nationalt appråd i Lægemiddelstyrelsen, som ligesom skal komme med en liste af apps, sundhedsapps, der har fået det her flotte stempel, som man så kan finde på sundhed.dk. Og der er øvelsen, så den tekniske øvelse selvfølgelig at få lavet en fed snitflade imellem sundhed.dk og lægesystemet, og de ting, vi har lavet i lægesystemet sammen med dem, for at få en god håndtering af de her apps. Vi havde et punkt omkring de laboratorieanalyser, der bliver foretaget i klinikkerne. Lige nu er det her projekt under afklaring, og lige nu har det fået et boost her for, var det ikke i sidste uge, der kom en ny PLO-overenskomst for næste år, hvor det indgår som et af de ting, der skal fikses. Endelig har vi et initiativ omkring datastandardisering i almen praksis, som ikke rigtig er kommet i gang. Vi har fået givet det lidt boost nu, sådan at vi er i gang nu sammen med de gode parter i både PLO og PLSP og de her lægesystemer om at få lavet et projektgrundlag, så vi kan få forbedret den standardisering, der er nødvendig, når vi skal dele data i større grad i fremtiden. Så havde vi også en flot bevilling til forløbsplaner. Og det har vi jo egentlig haft i lang tid, og det har vi også stadigvæk. Og det er jo patienter, der har kol, diabetes type 2 og iskemisk hjertesygdom, der skal have sådan en forløbsplan hos egen læge.
Her har vi også KIAP, kvalitet i almen praksis, med ind og hjælpe med de sundhedsfaglige rekommanationer omkring de her ting. Det er en løsning, der virker, og hvor anvendelsen stiger. Vi har 79% af landets klinikker på. Vi har en målsætning om, at vi skal nå 85 i år, og resten til næste år. Og så er der det her med, det store nye i det her projekt, er det her med, at vi nu deler det i sundhedsjournalen, så det ikke bare er en sag mellem, det er selvfølgelig primært en sag mellem læge og patient, men nu kan andre sundhedsfaglige altså også gå ind, og dermed kan det her være med til at understøtte det tværsektorielle samarbejde, der er om de her patienter. For at få det her til at hænge rigtig godt sammen med, hvis man skulle få brug for at henvise til noget kommunal forebyggelse for nogle af de her patienter, jamen så er det nu bygget ind i 4 ud af de 6 lægesystemer, at det er blevet mere elegant, så det faktisk er en mulighed, man får op, når man sidder med den her forløbsplansformular. Det er i drift i de lægesystemer, der er certificeret, og så mangler vi så på det punkt 2. En masse ting i praksissektoren, og som sagt indledningsvis, så er det jo fordi, at der også er på forhånd sat penge af til det øremærket, og også fordi der er nogle ret store forventninger om, hvad vi kan løse i den sammenhæng sammen med PLO, PLSP og de her 4 leverandører, der leverer de 6 lægesystemer. Så var der noget med nogle internationale aktiviteter, og der er en alt overskyggende international aktivitet hos os i disse år. Og det er det store projekt, der hedder XShare, hvor hele 40 partnere i hele Europa, store standardiseringsorganisationer, er gået sammen om at prøve at konkretisere den del af European Health Data Space, den her nye EU-forordning, der er på vej, konkretisere den del af den forordning, der handler om, hvordan vi i fremtiden kan udveksle sundhedsdata over landegrænser. Helt konkret er der meget fokus på det, man kalder patient summary, og så nogle medicindata. Det er der, hvor man ligesom prøver først. En anden konkret ting med det her projekt er, at man prøver at tage afsæt i en allerede eksisterende standard European Electronic Health Record Exchange Format, og prøver at se, ja, hvordan kan vi få det til at virke, og hvordan kan vi få det til at virke sådan, at vi som borgere kan tage vores sundhedsdata med til andre lande, sådan at hvis vi skulle få brug for lægehjælp der, jamen så har vi faktisk mulighed for at give umiddelbar adgang til det, der ligger på os i et patient summary i første omgang, og de her medicindata. Det er det, der på den her slide hedder yellow button, altså det, at man har, om man så må sige, en knap på sin telefon, hvor man kan stille de her data til rådighed. Et stort projekt, cirka 60 millioner danske kroner er der i budget årene frem mod november 26. Det er desværre ikke millioner til Medcom. Vi har godt nok den administrative koordinatorrolle, men det er HL7 Europe, der har den tekniske koordinatorrolle, og vi skal dele pengene med alle dem her. Så mangler vi kun lige at snakke en lille smule om de her 2 teknikopgaver, grundlæggende teknikopgaver, jeg nævnte, vi løser, og hvad er det egentlig, vi har gang i der her i Medcom 13. Og først det her med standarder, test og certificering. Det er jo i takt med, at vi laver flere standarder, vi opdaterer vores standarder til FHIR, vi leverer standarder til nye formål, de her CDA-standarder og FHIR Document-standarder, der fylder det mere og mere i vores butik. Sidste år havde vi samlet set 40 testforløb. Indtil videre har vi i år haft 31 afsluttede testforløb. Lige nu har vi gang i 39 testforløb. Så det er noget, der fylder rigtig, rigtig, rigtig meget. Nok også mere, end vi lige kan følge med til. Jeg nævnte noget med en flaskehals og noget CDA-certificering tidligere. Det fylder meget det her med vores nye FHIR-standarder. Det fylder meget det her med, at vi nu kvæg lovgivning har skulle have det her med borgers fravalg og genoplivning ind i vores standard for stamkortet. Vi har nogle hænger omkring det her med CDA-standarderne for pro-besvarelserne. Det var flaskehalsen lige nu. Og så har vi jo også vores løbende samarbejde og alle de ambitioner, der er i forhold til
til praksissektoren, som gør, at vi prioriterer de her fælles testcamps, som vi har gang i lige nu, rigtig meget. Så det er det, der fylder hos os. Når det gælder vores systemforvaltning, jamen, så er det klart, at vi passer på både forvaltning og drift og alt muligt omkring de tre løsninger. Men vi har også 2 relativt højt profilerede projekter inden for systemforvaltningen. Dels er vi i gang med at udbrede og implementere den 4. version af sundhedsdatanettet, efter det var i udbud. Vi har en meget presset tidsplan for at få i alt 126 tilsluttede parter over på det nye sundhedsdatanet. Vi skal have indgået nye tilslutnings- og databehandleraftaler. Der er en bureaukratisk proces omkring det. Det seneste tal, jeg har fået der har vi 82 af de 126 i hus. Og så skal vi jo også have lavet det rigtige arbejde, nemlig have flyttet de her parter over på det nye sundhedsdatanet. Og der er det seneste tal, jeg har, at vi har flyttet 37 af de 126. Det kommer til at tage resten af året. Det er et stort projekt at få det her opgraderet. Omkring video, der er vores helt store satsning at få forbedret de borgerrettede videokonsultationer og skærmbesøg fra kommunerne ud i borgers eget hjem. Vi har fået en særskilt bevilling fra den der store flotte pulje, der er sat af fra regeringen til mere behandling hjemme i de kommende 3 år, inklusive 2024. Og det er meget understøttelse af kommunernes borgerrettede videomøder, vi har fokus på der. Vi lavede jo noget af et hack under coronaen i forhold til de praktiserende læger for at få en god systemunderstøttelse af det, sådan at video ikke bare bliver noget standalone. Og det er noget af det samme, vi er i gang med nu, sammen med omsorgssystemleverandørerne. Begge omsorgsleverandører er i fuld gang med den her VDX-integration. Og vi har yderligere kommunale fagsystemleverandører på vej, som er interesseret i at gøre det samme. Så det er den ene del af det her, det er at få gjort det lækkert for den sundhedsfaglige bruger i kommunen. En anden del af det er at sørge for, at de skærmløsninger, der kommer i borgers eget hjem, kan kobles direkte op på VDX, så det bliver meget simpelt for borgere bare at trykke på en knap, og dermed komme i forbindelse med andre, der også har koblet op på VDX. Og endelig så har vi en lidt svær ting, vi har stillet os selv som opgave, nemlig at få lavet en dynamisk telefonbog i VDX, som gør det lettere at lave tværsektorielle videomøder, uanset hvilken videoløsning man bruger. Og så kommer der et spørgsmål, om vi har fokus på at have muligheden for skærmhold via VDX. Det er ikke et selvstændigt fokus, men det her skulle gerne gøre, at det også bliver nemmere. Så skal jeg stoppe inden så længe, men jeg skal lige prøve at wrappe lidt op, fordi den her slide, den viste jeg tidligt i mit oplæg, det her med, hvad man sad og snakkede om i Medcom styregruppe der i 2022, om hvad der i det her arbejdsprogram måske kunne frigøre noget tid. Og hvis vi tager dem dernede af, så kan man sige, at den der graviditetsløsning til almen praksis, det var jo den her digitale svangerjournal, som det kom til at hedde hen ad vejen. Jamen den findes jo så, og den er på vej i udbredelse. Man talte om det her med dosispakket medicin, det var der noget i. Jeg har fortalt jer, at der er udbredelsen allerede markant, og den fortsætter. Man snakker om det her diagnosekort i almen praksis, specielt vil det nok være til glæde for de kommunale sygeplejersker. Og der er vi ikke endnu, men jeg synes, vi er godt på vej, og forventningen er altså, at det skulle vi gerne have i starten af næste år. Man talte om den her intelligente indbakke, som gerne skulle gøre det lettere for den praktiserende læge at få kommet igennem dagens post. Og der har vi altså den tidshorisont, der lige nu ligner medio 2025, før vi har det ud at rulle. Så talte vi om de der frustrationer og friktioner, der kom ved dårlig adressering. Vi havde det her store fine projekt om, hvordan vi kan gøre det teknisk godt en gang i fremtiden. Men vi har altså også den mere lavpraktiske tilgang til det, at vi er i gang med at koordinere en fælles oprydningsindsats i de oplysninger, der allerede findes i det eksisterende SOR-ID-register. Vi har et testforløb i gang for at udfase sygehusafdelingsklassifikationer som adresseringskode, sådan at man kun bruger SOR-koder i fremtiden. Det betyder så også, at man jo helst skal have de rigtige SOR-koder at bruge. Og så er vi i gang i en registreringsvejledning, sådan at der bliver mere klarhed over, hvad det er for nogle regler, man skal registrere de her SOR-EDI-oplysninger i det her register.
Så der er vi også på vej med nogle ting, der forhåbentlig hjælper ude i den praktiske virkelighed omkring den her omfattende kommunikation, vi har gang i. Hvis vi så tager selve visionen op og siger, jamen hvor er det så, vi skylder? Så synes jeg, der er 3 steder, der skiller sig ud. Jeg synes, det her med samarbejdsflader til andre sektorer, det er ikke så meget, vi har rørt i den gryde. Vi var jo heldigvis også der, hvor vi forventningsjusterede lidt. Det var det der med, hvor langt kan vi nå på 3 år. Fortsat økonomisk bæredygtig modernisering, der synes jeg stadigvæk, vi øver os lidt sammen med parterne og leverandørerne i, hvad det egentlig betyder. Så havde vi det der punkt omkring at forbedre datakvalitet hos de praktiserende læger. Og så nævnte jeg lige før, at der har vi et initiativ i gang, men det er altså sådan et, der har skulle genstartes et par gange, og nu prøver vi så igen. Lige nu og de kommende 5 kvartaler, jamen der er det her de punkter, vi bærer ind til vores næste møde i Medcom styregruppe. Vi vil rigtig gerne gøre noget med de Medcom-flaskehalse, vi har for at blive certificeret. Det er der, hvor FUT giver os dårlig samvittighed. Det er jo sådan noget med at ansætte folk og arbejde smartere og sådan noget, og det er jo ikke noget, der giver effekt dagen efter, man har gjort det, men det er bestemt noget, der har vores fokus. Vi prioriterer hårdt på det her punkt især, og derfor når man nationalt taler om en mere fælles og forpligtende prioritering på nationalt niveau, så vil vi rigtig gerne vide, hvad der er vigtigst, når vi skal prioritere i hverdagen. I den forbindelse, der må man sige, at der må man ikke glemme den her Medcom-modernisering, fordi så går vi i stå. Det er simpelthen nødt til at være en del af den samlede nationale prioritering, at vi får moderniseret den her kommunikation, vi sidder og passer på alle sammen hver dag. Hvis vi skal tage nyt ind i 2025, jamen så har vi brug for at få afsluttet noget af det, vi har i gang. Noget af det er også tæt på, eller neddroslet. Nogle af de ting, der ligger i pipeline, det er jo netop den her før omtalte nye overenskomst på PLO-området. Der står noget om, at alle klinikker skal kobles op på den her Health Hub, som PLSP har etableret. Der står noget om, at vi skal have delt nogle journalnotater, netop via den selvsamme Health Hub og den fælles infrastruktur. Og der står netop også noget af de der egne laboratorieanalyser, som egentlig har været meningen skulle deles i et stykke tid, men nu er det også skrevet ind i den her overenskomst, at det altså skal ske nu til næste år. Vi har nogle moderniserede henvisninger, som trænger sig på, jævnført den analyse. Der er et ønske i sundhedsjournalen om, at vi også går ind og hjælper lidt til med nogle EKG-diagrammer, vist nok i PDF apropos. Og så har vi det her med udsatte børn og unge, og hvordan vi kan lave digital understøttelse af det. Der banker KL og Compit rigtig meget på for at få vores hjælp. Den sidste slide, det er jo så den lidt mere overordnede nye virkelighed, som vi jo alle sammen blev lidt klogere på her i forgårs, da regeringen kom med udspillet Sundhed tæt på dig. Og i den står der jo, at vi fra 2026 skal være en del af en ny konstruktion, der hedder Digital Sundhed Danmark. Og noget af det, vi gerne vil byde ind i det er jo, at vi sådan set hos os har 30 års erfaring med netop det tværsektorielle ejerskab, der er lagt op til Digital Sundhed Danmark, med en fælles ejerkreds, stat, regioner og kommuner. Vi har jo allerede det tætte samarbejde med den, vi skal knyttes tættere til i fremtiden, Sundhed.dk, Sundhedsdatastyrelsen, fælles regionale løsninger. Det er jo noget af det, jeg også håber, der har fremgået af mit oplæg her, at det er jo, der er vi allerede tæt ind omkring. Vi har også Rigsrevisionens ord for, at vi er gode til at lave en direkte kobling mellem de strategiske mål, der bliver stillet op for os af vores styregruppe, og så de projekter, vi har i gang. Det håber jeg også, jeg har anskueliggjort i dag. Og så synes jeg, at vi har god erfaring med betydningen af at have dialog, ikke bare med parterne, men også de sundhedsfaglige miljøer og IT-leverandørerne, når vi skal lykkes med de her ting. Praktisk standardisering, den organisatoriske implementering, som vi har talt om, det lange seje træk, det kunne være dosisdispensering som eksempel. Systemforvaltningen, som samtidig har så meget forståelse for, hvad de her løsninger bliver brugt til, at vi også kan lave projekter, der handler om borgernær video. Vi har et internationalt brand, som gør, at vi er blevet bedt om at koordinere det her store XShare-projekt. Og så synes jeg jo, at især hele Digital Almen Praksis-programmet er et eksempel på noget lokal idégenerering direkte sammen med de praktiserende læger, som vi i samarbejde med de gode parter, jeg har nævnt, formår at gøre til ting, der kan implementeres nationalt.
Så vi ser ind i en fremtid med optimisme, og ser, at det regeringen gerne vil, jamen der tror vi på, at der er rigtig meget brug for det, som vi godt kan. Og det tror jeg, det vil være det sidste, jeg siger her. Så tusind tak til jer, der blev hængende. Kig i vores projektmonitorering. Der står meget mere, end jeg har kunnet nå at sige på en times tid. Så tag fat i os, hvis der er noget, der er mærkeligt, eller hvis I har gode idéer og gode råd. Vi glæder os i hvert fald til at samarbejde med jer i fremtiden også. Kan I have en god fredag og en god weekend, når I kommer dertil. I lige måde. I lige måde.